Jeg hedder Simon, jeg er 22 år gammel, og jeg er kontorelev her hos Lovl. Men kom ind og se. Det her, det er så min daglige plads. Så når man er elev hos Lovl, så er det lidt specielt, fordi du får lov til mange forskellige ting, da du kommer igennem alle vores afdelinger. Jeg har for eksempel næsten lige skiftet afdeling lige nu, hvor jeg før i tiden har siddet i vores front office afdeling, eller hvad man normalt vil kalde et call center. Så sidder jeg nu nede i vores legal afdeling, hvor jeg lige nu sidder med fremsendelse af sager og gennemgåelse af krav. Det jeg prøver at gøre i hvert fald for at være en god elev, det er, at jeg er altid målrettet, og så er jeg altid åben over for nye opgaver. Det vil sige, at jeg er aldrig noget, jeg siger nej til. Jeg var meget splittet mellem, om jeg skulle have en erhvervs- eller en gymnasiel uddannelse. Og så snakkede jeg lidt med en studievejleder omkring det, og så foreslog han mig så, om jeg ikke skulle have sådan en her. Du faktisk både får en erhvervsuddannelse, men du får også den her gymnasielle del. Du er jo selvfølgelig på en meget voksen arbejdsplads generelt set, men så kommer du også ud på en skole, hvor du har mulighed for at have det sjovt at lære sammen med nogen, der er nogenlunde den samme alder som dig også. Altså, når jeg er færdig her, så har jeg allerede søgt ind på jura. Det er lidt smart lige om lidt, så jeg skal forhåbentlig læse jura her efter sommerferien, når jeg er færdig en gang.